se, så sidder vi nede i gården hos altså der, ja, hos Gode Penge, foreningen Gode Penge, og som holder til der, hvor Mellemfolkeligt Samvirke også holder til, så er der måske nogen, der ved, hvor det er. Fælledvej nummer 12. Det er dejligt solskin, og vi har en reception. Og Rasmus, hvad er anledningen? Jamen, anledningen er, at vi har haft en crowdfunding-kampagne, hvor igennem vi har indsamlet penge til vores tur til folkemøde på Bornholm her til sommer. Og det er lykkedes os at få indsamlet nok penge, til vi kan tage over og have en stand på folkemødet. Vi har indsamlet 41.000 kroner, og det er en kæmpe succes. Det er vi meget tilfreds med. Så det er ligesom det, vi har valgt at fejre i dag med lidt champagne og lidt øl og nyde her i det gode vejr. Ja, det var da en fortrinlig idé. Men hvordan fik ideen til det der crowdfunding, og hvad kan du fortælle, hvad det går ud på? Jamen, crowdfunding går ud på, at man... det er jo sådan set en indsamling. Det er sådan en moderne form for indsamling, som foregår via internettet, hvor man laver en side, hvor man fortæller lidt om, hvad det er, man vil indsamle penge til. Og så via den her hjemmeside, der går folk så ind og donerer nogle penge til et eller andet specifikt formål. Og her har de så doneret penge til vores tur til folkemødet. Man kan sige, at ideen kommer nok fra, at vi har set andre gøre lignende ting. Og så ved vi også bare, at jamen, det kan være svært, og altså, hvis folk skal donere penge til noget, så vil de gerne have et eller andet specifikt. Altså, sådan, så vi lever også lidt i en tid, hvor at folk lige godt lide, så giver jeg 100 kroner, og så sker der et eller andet. Og her kan man sige, så det der sker, det er, at vi tager over på folkemødet, hvor at vi skal have en stand, og hvor vi skal have nogle debatter med forskellige andre organisationer. Og bare i det hele taget kan komme i dialog med toppen af Danmark, altså politikerne, organisationer og hvem der nu ellers er derovre. Så det er jo ligesom det folk, så kan, det er jo det resultat, som kommer ud af folks donationer. Mm-hmm. Har I nogen idé om, altså 41.000 er jo pænt mange penge, og I skulle bruge 40, havde I skrevet for at komme, at I havde penge nok til folkemødet. Men har I idé om, hvor mange der har givet? Jeg tror, det er cirka 200 personer. Så det er jo meget godt, det er jo gennemsnit på 200 kroner. Ja. Så det er jo ikke helt dårligt. Nej. Så vi har også en del trofaste følgere efterhånden. Mm. Og det er vi jo selvfølgelig rigtig, rigtig taknemmelige for. Man kan sige, generelt oplever vi jo en kæmpe fremgang. Altså, der er mange, der synes, at vores sag eller vores projekt er meget interessant. Så det er jo ekstremt taknemmelig for. Mm. Altså. Mm. Og har denne her crowdfunding-kampagne også givet jer flere medlemmer? Og det er faktisk ikke helt klar over, men vi har da mange medlemmer efterhånden. Man kan sige, vi lever lidt i en tid, hvor det er svært at få folk til at melde sig ind i en forening. Yeah. Altså det er ikke sådan... For mange hører det lidt fortiden til. Det der med, så er der en eller anden sag, og så melder man sig ind, og så støtter man den sag, og så er man ligesom en del af det. Men det synes jeg egentlig også, vi oplever. Vi oplever en stigende tilknytning. Jeg ved ikke, om vi har fået flere medlemmer i det her. Altså, jeg tror folk, dem der har doneret, måske også tænker, okay, i stedet for at melde mig ind, så donerer jeg penge. Og for mange mennesker er det måske også federe i virkeligheden at donere penge, frem for at melde sig ind, hvor man får e-mails og indkrævninger og alt muligt. Så det har selvfølgelig også været en del af vores overvejelser, det er, jamen nogle gange så... Der er måske en tendens til, at folk kan godt lide, at de bruger et beløb, og så kan de ligesom slippe det igen. Nu har jeg givet til en god sag, og så kan jeg give slip efterfølgende. Mm. Okay, så der er interesse for sagen. Og den interesse, er det... Nu holder I jo til her, Fælledvej, og vi er på Nørrebro, og det er i København. Er det et københavnerfænomen, eller er den også bredere ud? Nej, jeg oplever, at der er en interesse i hele Danmark. Altså, jeg tror, at det hele taget bare det her med at tænke sådan kritisk og systemisk over, hvordan banksystemet fungerer, og altså, kan man tænke nogle strukturelle og systemiske ændringer? Altså, det er jo ligesom det, der er vores agenda. Det tror jeg er meget nyt for mange mennesker. Men det er ikke noget, jeg oplever, som er specifikt københavnsk. Altså, jeg tror egentlig, det spreder meget godt ud over hele landet. Der sidder nogle frustrerede mennesker rundt omkring. Man kan sige, at København er jo nemmere at samle folk sådan rent fysisk. Og det er det, der forsen ved at være i København. Men vi oplever, at der er rigtig mange mennesker, der sidder rundt omkring, som følger vores dagsorden og med stor interesse. Og som er meget engageret. Ja,
Okay, og så får du lejlighed til allersidst lige at genopfriske for lytterne. Hvad er det nu præcis, der er gode penges agenda? Ja, det er lidt sjovt at skulle slutte af med det, men lad os give det skud. Ja, ja. Det med, at vores agenda er, at man kan sige, at vi fokuserer på, at vi i dag har en økonomi, hvor vores penge er blevet digitaliseret. Så de penge, vi bruger til daglig, dem betaler vi med via MobilePay og dankort og visakort og alt det her. Det vil sige, at vi bruger det, man kunne kalde kontopenge. Altså, vi bruger penge, der er i vores bank, i vores private bank, altså som er, ja, de her private banker. Så vi bruger i mindre og mindre grad kontanter. Og det, som vores, kan sige, kritik, eller det, som vi prøver at pointere, det er, at de her penge, de er skabt af private banker. Altså, at de penge, vi har stående på vores konti nede i banken, de penge, jeg har stående på min konto i min bank, de er skabt ved, at der er nogen, der har lånt penge af bankerne. Det vil sige, at alle vores penge er skabt som gæld. Altså, for hver eneste krone, der cirkulerer i vores økonomi, så er der også nogen, der skylder bankerne nogle penge. Altså, det er ikke nogen penge, vi skylder hinanden, det er ikke nogen, vi skylder staten. Det er nogle penge, vi skylder til nogle helt specifikke institutioner, som er bankerne. Og det mener vi er ulogisk. Altså, man kan sige, hvis du har kontanter, hvis du har en 100 kroner, så er det ligesom et aktiv. Det er et aktiv for dig, der har dem, uden der er nogen, der ligesom skylder dem til nogle andre et andet sted. Men den måde, som vores pengesystem i større grad er udviklet sig til, det er, at vi har det her gældsbaserede pengesystem, hvor der er gæld for hver eneste krone, der er i omløb. Og det prøver vi at sætte fokus på, og mener, at vi skal ændre det system. Okay. Helt konkret foreslår vi, at Nationalbanken skal gå ind og også kunne skabe digitale penge. Altså i dag kan Nationalbanken kun skabe fysiske penge, det vil sige mønter og sedler. Men det vi foreslår, det er, at Nationalbanken også skal kunne skabe digitale penge, således at man kan holde Nationalbankens penge i digital form. Så man ikke er tvunget til så det ikke er fuldstændig nødvendigt, at vi har en konto i en privat bank, og vi bruger de her kontopenge, som de private banker skaber. Nå, så vi skal have en konto i Nationalbanken. Hvad I ser? Jamen, det er ligesom udgangspunktet i vores forslag. Det er, at alle mennesker skal kunne have en konto i Nationalbanken, eller i hvert fald holde, hvad man kan sige, de penge, som skabes af Nationalbanken i digital form. Altså, man kan sige, i sådan en meget moderne verden, kunne man også forestille sig et system, hvor man har penge på sin telefon. Altså, i stedet for, at de står på en bankkonto i en privat bank, så kunne man forestille sig, at man havde penge på sin telefon, som var en form for digitale kontanter, som var udstedt af Nationalbanken. Som var udstedt af Nationalbanken på vegne af staten og det, hvad man kan sige, samfundet som helhed. Nå, okay. Ja, men det er spændende. Altså, skulle der så være et bestemt beløb, som Nationalbanken skulle råde over hvert år, som de kunne udstede til os alle sammen? Eller hvordan skulle det fungere? Man kan sige, at i udgangspunktet kunne der være en mængde af penge, som er i økonomien. Og så kunne man øge den stille og roligt, hvis det var det, man ønskede. Og det kunne Nationalbanken så vælge, at de ønskede at øge pengemængden en lille smule ved at skabe nogle flere penge og sende nogle flere penge ind i det her system. Det vi foreslår, det er, at den beslutning så ligesom, den skal være separeret, således at Nationalbanken har magten over, hvor mange penge, der skal ind i økonomien, hvor mange penge, der skal være i økonomien, mens den siddende regering eller Folketinget så skal beslutte, hvor mange penge, eller hvor pengene så skal dirigeres hen i samfundet. Det leder mig selvfølgelig lidt tilbage til, hvad er problemet ved det nuværende pengesystem. Det er jo, at den her beslutning omkring at øge pengemængden, den ligger hos private banker. Så når private banker vælger at låne flere penge ud i økonomien, Så øger de automatisk pengemængden. Så øger de pengemængden, og de vælger også, hvor pengene skal gå til. Og vi har haft nogle år, hvor pengemængden er blevet øget med 15-20% om året, og det er jo en kæmpe udvidelse. Det skaber bobler, det skaber gæld, det skaber penge, altså det skaber også formuer. Ja. Altså der er nogen, der tjener på de bobler. Så vi mener jo også, at en stor del af den ulighed, vi ser i dag, på en eller anden måde kan ledes tilbage til, at vi har det her system, hvor private banker, altså bankerne kan jo også nøjes med at låne ud til få mennesker. De kan låne rigtig, rigtig store beløb til nogle spekulanter, som kan spekulere i nogle ejendomme, og så stiger priserne, og så sælger de videre til nogle andre, som så låner pengene. Altså at bankerne, de, med det privilegie, de har i dag til at kunne øge mængden af penge i samfundet,
der kan de også holde liv i sådan nogle, i nogle bobler og skabe nogle ubalancer og nogle formuer og en masse gæld. Så der, så der er en masse problemer forbundet med, med den måde, det fungerer i dag. Og betyder det så, at det, I i virkeligheden foreslår, det er en nationalisering af bankerne? Det er jo ikke særlig moderne at nationalisere noget som helst. Nej, men det er der, hvor man ligesom skal skille det ad. Altså det, vi foreslår, det er at nationalisere pengesystemet. Altså vi foreslår at nationalisere betalingssystemer, de penge, vi bruger til at betale, som til daglig, altså de penge, vi bruger til at lave dagligdagsbetalinger, modtage løn, betale skat osv., det foreslår vi, det ligesom bliver nationaliseret. Men det, den del af bankvirksomheden, som handler om at låne penge til hinanden, den mener vi sådan set sagtens kan forblive ude i den private sektor. Det mener vi ikke nødvendigvis er en statslig opgave. Så det handler ligesom om betalingssystemet. Så det handler om at separere penge og betalinger fra udlånsvirksomhed. Mm-hmm. Hvor i dag der bliver penge skabt gennem udlån, og for alle penge, der er i cirkulation i økonomien, er der også gæld. Der mener vi, at vi skal have et system, hvor at der kan være penge i cirkulation, uden der nødvendigvis er gæld. Og hvis der er gæld, så er det fordi folk har lånt pengene til hinanden. Så hvilken foreslår vi et system, som fungerer på en måde, som de fleste allerede tror, at banksystemet fungerer? Og det er jo lidt det, der er paradokset, det er, at de fleste har allerede en idé om, om hvis jeg har 100 kroner, og sætter dem ind i, hvis de står på min bankkonto, så er der nogen, der bliver lånt til nogle andre, og der er en eller anden stabilitet i det. Men der fungerer det lidt anderledes. Altså der fungerer det på den her måde, at banker skaber penge, når de låner penge ud. Ja, så det er egentlig også en større oplysningsvirksomhed, I er i gang med for at oplyse alle os andre dødelige om, hvordan det egentlig er, det virker, det system, vi har nu? I høj grad, jo, helt klart. Altså, vi arbejder rigtig meget med oplysning. Og det er selvfølgelig også en af grundene til, at vi gerne vil til folkemøde på Bornholm, det er jo at gøre opmærksomhed omkring vores projekt her, og det her med, at banker kan skabe penge gennem udlån. Altså det er et privilegie, som bankerne har, at de kan låne penge ind i økonomien og tjene en rente på det. På penge, der egentlig ikke var oprindeligt? På penge, som ikke var der til at starte med, som sådan set bliver skabt i udlånssituationen. Ja. Og det er ikke blot noget, vi siger, det er også noget, som Nationalbanken faktisk har skrevet om, at i dag så har vi faktisk et pengesystem, hvor at pengeudstedelsen, pengeproduktionen ligger hos private banker, og ikke hos Nationalbanken. Nej, de kan dårligt trykke en seddel mere. De kan dårligt trykke en seddel mere, det er de flyttet til Finland. Og, ja. Så det Nationalbanken gør i dag, det er, at de sætter prisen på penge, men de kan ikke sætte mængden på penge. Så de kan godt sætte en rente, men de har svært ved at kontrollere mængden af penge i økonomien. Og så det er også en af de ting, vi peger på, men det er jo, at Nationalbanken og staten i det hele taget har fået mindre rolle i forhold til pengesystemet og pengepolitikken. Mm. De får mere sådan en reagerende rolle. Så når bankerne gør et eller andet, så reagerer staten. Så må vi andre følge efter. Så reagerer staten, så reagerer Nationalbanken efterfølgende. Ja. For ligesom at stabilisere banksystemet. Ja, og der vil vi gerne have det vendt om. Der vil vi gerne have vendt om, sådan således at det er staten og Nationalbanken, der ligesom kan tage initiativet og styre rammerne for pengepolitikken og for pengesystemet. Og så kan de private banker og private aktører i det hele taget ligesom de må så indfinde sig under de rammer, der ligesom er sat, og de begrænsninger, der nu engang er. Okay. Det er spændende, og det er jo kompliceret, og jeg ønsker alt muligt held og lykke, og vi glæder os til at høre, hvad I får ud af at være på folkemødet. Jamen tak. Ja, selv tak. Tak skal du have.